Bag. Bagnissen skulle ikke sidde og trænge til en bajer. Nej, tak. Ellers tak. De enkebagnisse von Rosensten sidder inde på kontoret og venter på dig. På mig? Ja. Du kan grine med mig. Du kan jo selv gå ind og se efter. Hvad? Er det hende? Ja. Men gud, hvor er det muligt at blive så snavset. Det der er meget nemt. Har de nogensinde prøvet at ligge under en vogn? Nej, det forsikrer jeg for, at jeg ikke har. Anne, opfør dig ordentligt. Hvad er der? Giv mig det tyggegummi. Sig mig, ved du, hvem jeg er? Ja. De er bagnæssen fra Rosensten. Kunne du tænke dig at komme op og besøge mig i morgen? På slottet? Ja. Hvorfor det? Fordi jeg har noget, jeg gerne vil tale med dig om. Er ikke noget, vi kan ordne her? Anna, gå ind og vask dig, så baronessen kan se, hvordan du ser ud. Midt i arbejdstiden. Så, ordentligt. Baronessen må meget undskylde, men vi har opdraget hende nærmest som en dreng. Det skal aldeles ikke bekymre dem. Jeg skal nok få en velopdraget nogen pige ud af hende. Tror de ikke? Jo. Og jeg ønsker selv at meddele hende grunden til mit besøg her. Forstået? Jeg har et gammelt badeværelse, der skal moderniseres. Det kan de jo komme og se på, og så kan de jo tage hende med. Ja, det skal vi nok ordne. Den er i orden. Ja. Den er i orden. Åh, ja, det hjalp. Ja, nu ser hun jo ganske præsentabel ud. Nå, så kommer de i morgen klokken 3, præcis. Ja. Kom så, så tager fyret. Farvel. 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 Farvel, farvel. Hvorfor skal jeg op og snakke med hende? Det skulle da noget mærkeligt noget.